sten. Og jeg vil lige prøve at tyde teksten til minde om kong Frederik den 7., fædrelandets værge, friheds volder, folkets ven, rejste egnens mænd og kvinder denne sten i 1874. Og hvorfor står der så lige en sten for Frederik den 7. her? Det skyldes simpelthen, at Frederik den 7. jo var vældig glad for arkæologi, og han fik foranstaltet en masse udgravninger af gravhøje og andre oldtidsminder rundt omkring. Og udgravningerne på hans tid, det var gerne sådan, så han satte sig til rette i en stol med lidt at ryge på og lidt stærkt i drikkedunken, eller hvad han nu brugte, mens et hold på rigtig mange soldater gravede sig tværs igennem en gravhøj for at se, om der var et eller andet interessant at finde. Man havde ikke så meget fokus på sådan at bevare så meget som muligt, men det var bare at se, hvad man kunne finde af spændende ting. Og i 1835, den lokale skovrider her, han sender en indberetning til en professor på Københavns Universitet, om at der er fundet nogle forskellige ting her, nogle hestesko og så videre, og at man ved, at der har ligget en borg i gamle dage, og man har forsøgt med sonder, med jernstænger og så videre, at finde ud af, hvad der ligger. Man har fundet ud af, at der er nogle sten og så videre, og man går ud fra, at der er nogle kældre hernede. Og der mener man, at der kan være rigtig mange interessante sager at finde. Og så bliver Frederik den 7. jo nysgerrig, så han drager afsted her i 1849. Og i juli 1849, der slår man 5 telte op her, og så begynder man at grave her på slotsruinen. Og man finder sådan lidt af hvert, og blandt andet en sølvskilling fra kong Hans' tid, det vil sige fra starten af 1500-tallet. Og det morsomme med det, kan man sige, det er også, at juli 1849, der er Frederik den 7. ude at grave, og vil helst ikke forstyrres med sådan nogle ting, som at der for eksempel foregår et slag ved Fredericia. Det her er jo altså under den første slesvigske krig, og det er jo faktisk deromkring, hvor krigen begynder at blive afgjort, og hvor danskerne jo vinder en stor sejr over oprørerne, som man kaldte dem, i 1849 der. Så han havde lige underskrevet grundloven. Han tænkte nok, at nu havde han gjort sit, så han ville ikke forstyrres af krigshandlinger, og nu skulle der graves. Så ja, det var lidt om Frederik den 7. og mindestenen. Jeg kan sige som en lille anekdote i forhold til kartøvserne, at dem kender vi jo ellers ikke så meget til i Danmark. Men der findes et levn fra dem i de danske spiritusbutikker. Og det ved jeg ikke, om I kender til. Det er den likør, der hedder Chartreuse. Ja. Det er nemlig noget, som man har lavet i mange 100 år fra kartøvsernes side. Nogle ret stærke likører, hvor den grønne Chartreuse for eksempel holder 54%. Og der er en masse forskellige sådan, hemmelige urter i. Den smager ganske glimrende, hvis jeg nu skal reklamere for kartøvserne. Ja, men jeg tror, vi skal